det som det var i går, alting bare var en leg, hvor jeg ville ønske, at jeg bare var mit gamle jeg. Pretty face, det hele bliver så mærkeligt. Kærester, jeg tænker ikke på det. Teenage, det hele går jo nok. Det hele bliver så mærkeligt. Kærester, jeg tænker ikke på det. Teenage, det hele går jo nok. Alle tiders skolebal. Hej, er hun klar? Kommer nu, far. Noget siger mig, at hun er på vej. Kan vi stoppe og købe is på vej til center? Det går nok en omvej, men... Hey, det er din dag, skatter. Vi gør lige, hvad du har lyst til. Også se på min festkjole. Har du tillid til min smag? Ha! Overhovedet ikke. Men jeg har tillid til Lauras. Hvad er det? Prøv at åbne posen. De gamle kameraer. Det er længe siden, jeg har set det. Ja, det har været i stykker i årevis. Men nu vil jeg godt have det repareret. Hvorfor køber du ikke bare et nyt? Det er jo et Lensomatic Deluxe. En rigtig klassiker. Og jeg kan lide det. Det er derfor, han har haft så enormt travlt med at få det repareret. Hey, ikke så fræk du. Se lige den kjole. Lad os gå indenfor, så kan du prøve den. Det går vist ikke. Jeg skal først lige tjekke, om den passer til Bertils smoking. Nå, er Bertil din date? Det tror jeg nok. Eller han har godt nok ikke spurgt mig endnu. Men tror du, han gør det? Jamen det skal han. Jeg mener, ja, selvfølgelig. Thomas Riis. Jeg elsker ham. Hvem er Thomas Riis? Hvem er Thomas Riis? Far, hvor har du været? Bortset fra min sidste lille tur til Mars, så har jeg faktisk været lige her i Egelund. Han er fantastisk. Hans første CD har solgt vildt godt. Ved du, at han kommer til byen for at reklamere for sin nye CD? Selvfølgelig. Men det er samme aften som ballet, så det når jeg vist ikke. Surt. Nå, men han kommer ned på TV3, så skal jeg nok få hans autograf. Kan du det? Var det fedt? Skotter, det er hans kælenavn. Han er lige min type. Han er følsom og kærlig. Han hader wannabes. Han elsker tofu-burger. Og den perfekte aften for ham er at gå en tur på stranden, hånd i hånd. Mit kamera? Hvor er det henne? Det er væk. Der må være nogen, der har stjålet det. Hvordan det? Vinduerne er jo ikke slået ind. Jeg er bange for, at jeg glemte at låse døren. Nå, skidt med det, skat. Det var jo en gammel svend, ikke? Jamen, du var glad for det. Det var en klassiker. Kun for mig. Og det er forsikret. Glem det, Sally. Okay. Og så tog han min hånd og sagde, Amalie, vil du gøre mig den store ære at følges med mig til skoleballet? Ja, det må man lade, Konrad. Der er stil over ham. Ja. Ved I, hvordan Boris spurgte mig? Skal vi følelsesvang? Jeg skal alligevel ikke andet. Hvad? Ikke kigge. Jeg tror gerne, han vil spørge mig nu. Endelig. Men han gør det ikke så længe, I er her. Så I er nødt til at smutte. Skynd jer. Jepper! Men stille og roligt. Det skal se naturligt ud. Sally? Bertil? Hej, du gjorde mig helt forskrækket. Undskyld. Hør her, jeg tænkte på... Ja, tak. Jeg mener, skulle du spørge mig om noget? Jamen, så spørg endelig bare løs, for jeg elsker at svare på spørgsmål, især når de kommer fra en ven, og jeg betragter dig virkelig som en ven, eller mere end det. Hvad? Det er okay, vi ses bare senere. Au. Hvad skete der? Hvad sagde han så? Ingenting. Det er meget sødt, han er så genert og alt det der, men jeg vil ønske, at han snart kunne få det sagt. Du kunne jo prøve at lade ham føre ordet. Problemet med balkjoler er bare, at de er alt for kjoleagtige.
De klassiske, Maria. Hvad vil du have? Striber på tværs? Jeg glæder mig helt vildt til at få min på. Den er ultra feminin, og Conrad bliver bare så cute i kjole og hvidt. Jeg er bange for, at Boris kommer til at ligne en overtjener. Ja, undskyld. Min date har sit eget kjolesæt. Jamen ingen hjerne, hvis han vil føles med dig. Jalousi er sådan en uklædelig følelse. Ja, nu du siger det. Ja, og Bertil kommer nok til at ligne en hemmelig agent i sit tøj. Ja. Jeg synes, det er totalt romantisk, at han går rundt og venter på det helt rette øjeblik til at spørge dig. Ja, hvis det er det, han gør. Hvad mener du med det? Jo, dengang Bertil var interesseret i dig, besluttede du, at I kun skulle være venner. Det ved jeg godt, men han sagde, at jeg skulle holde ham informeret, så jeg er kommet med masser af små hentydninger for at lade ham vide, at jeg er interesseret nu. Men tror du ikke, at... Bertil Christensen, han vil tage mig med til skoleballet! Jeg har fuldstændig misforstået det hele. Hvordan kunne jeg være så dum? Du er ikke spurgt dum. Det er Bertil, der er dum. Ja, han burde virkelig have spurgt dig, Sally. Ja, men det vidste han åbenbart ikke, vel? Hør her, vi har stadig lidt tid at løbe på. Nå ja, der er nok en anden, der spørger dig. Tror I virkelig det? Ja. Helt sikkert. Selvfølgelig. Se selv her. Du er sjov, køn, klog. Hvem vil ikke gerne ud med dig? Hvad er der i vejen, Stålfjæs? Er der ikke nogen, der elsker dig? Jo, Nina. Når nu du spørger, så går det helt fint. Men tak for din interesse. Det var da så lidt. Skal vi gå? Sally, godt. Det jeg ville spørge dig om var, hvilken blomst synes du passer bedst til en corsage? Hvad? Ja, du er den eneste pigeven, jeg har. Jeg ved ikke, hvem jeg ellers skulle spørge. Orkidéer er jo altid kønt. Og roser. Tak. Det var virkelig sødt af dig. Så var det bare det, altså. Der kommer andre skoleballer, Sally. Det ved jeg godt, men jeg vil bare så gerne med til det her. Tja, jeg gik alene til mit første bal. Det er da løgn. Var der heller ingen, der spurgte dig? Det må være ærgerligt. Jo, der var faktisk en. Arthur Holmegård. Der var en. Hvorfor gik du så ikke med ham? Min far havde bedt ham om at tage mig med. Hvad? Hvorfor? Han troede ikke, at der var andre, der ville invitere mig. Da jeg fandt ud af det, blev jeg selvfølgelig smaddersur og gik derhen alene. Mor. Det er jo endnu værre end det, der er sket for mig. Ja, det er det nemlig. Det er skam ikke alderen værd at få lov til at høre den historie. Godnat, muslingen. Er din kaffe sjovere end normalt her til morgen? Det er jo dig. Wow. Jeg kom til at tænke på det i aftes. Jeg må se at få ordnet de billeder. Tim, ikke også? Nej, musling, det er da dig. Mig? Wow. Din far gik ud og købte et kamera den dag udelukkende, fordi han ville tage billeder af sin nye lille baby. Er det rigtigt? Gjorde han virkelig det? Selvfølgelig. Han forevigede samtlige familiebegivenheder. Din første mælketand, Tims første koncert, Anders' første sportsskade. Kan du ikke huske det? Jo, nu du siger det. Mor, jeg har det så dårligt. Hvad er der i vejen, skat? Det lå i bilen, og jeg glemte at låse døren. Og så blev det stjålet. Nej, det har jeg jo slet ikke hørt. Jeg glemte det. Jeg mener, far blev slet ikke sur eller noget. Men det var jo nok kun fordi, han ikke ville have, at jeg skulle blive ked af det. Ikke også? Jo, men du gjorde det jo ikke med vilje. Nej, mor. Men jeg har det bare så dårligt. Jeg må gøre noget ved det. Og eftersom jeg ikke behøver at lede efter en kjole, så kan jeg bruge tiden på at finde et kamera. Er du sikker på, at du vil hjælpe til her? Ja, vi forstår altså godt, hvis du ikke gider. Hey, jeg har jo lovet, at jeg vil hjælpe med at pynte op. Og det har jeg altså tænkt mig at stå fast på. Du er så inspirerende. Og det ville i den grad være en fjer i hatten for Nina, hvis jeg sprang fra. Når man taler om djævlen. Hvis du er kommet for at fortælle os om din fyrs tøj, så bare drop det. Vi kan godt huske detaljerne. Nej, jeg tænkte bare på, at der kun er en uge til ballet. Og så vidt jeg kan se, Stålfjæs, så har du stadig ingen date. Wow, pas på! Hey! Undskyld. Det gjorde du med vilje. Vel gjorde jeg ej. Hvis jeg gerne vil ramme dig, så har jeg sigtet bedre.
Og bare så du ved det, det rager mig en fjer, jeg ikke har en date, okay? Godt. Og når du kommer alene, så kan du rigtig hænge ud med de andre bænkevarmere. Husk nu lige det der med en fjer i hatten for Nina, ikke? Hun skulle have haft det her i hovedet. En Lentomatic Deluxe. Hey, hvad er det, der er så sjovt? Undskyld, men hvor skulle jeg vide det fra? Var det bid? Er der sket noget? Lentomatic-fabrikken er lukket nu. Altså Sally, vi taler om din date til ballet. Nå, jeg har besluttet mig for, at jeg ikke kommer. Jamen det skal du. Ja, og hvis du kommer alene, kan du da bare være sammen med os. Er du rigtig klog? Jeg vil hellere dø, end at komme alene. Nina har ret. Hvis jeg kommer alene, kan jeg lige så godt skrive taber med store bogstaver i panden. Hallo? Undskyld, jeg forstyrrer, Sally, men jeg vil høre, om du har fundet en date til skoleballet. Nej, det har jeg ikke. Hvorfor? Tja, du kan da godt huske, at Thomas Riis kommer til byen den dag, ikke? Jo. Ja, så får jeg jo set ham selvfølgelig. Tak, fordi du huskede mig på det. Ja, selv tak. Men det var nu ikke derfor, jeg ringede. Jeg skal bruge en singlepige, som kan ledsage ham til ballet, mens vi filmer det. Er det rigtigt? Ja, kender du en, der kan med så kort varsel? For hvis du er interesseret, kan jeg ordne det sådan, at... Der er sket noget fuldstændig fantastisk. Hvad? Jeg skal med til ballet. Det er løgn. Med hvem? Thomas Riis. Hvad? Det passer ikke. Laura har fikset det med TV3. Jamen, musling, vi aner jo slet ikke, hvad sådan et kamera koster. Hvis vi overhovedet kan finde et. Men jeg bliver bare ved med at lede til at finde det. Og hey, hvor dyrt kan det være? De er jo vildt gamle. Jeg tror altså helt sikkert, jeg har råd til det. Ja, måske. Der er den jo. Sally, der er den jo. Hvorfor griner alle bare, når jeg nævner det kamera? Det mærker jeg nok ret sjældent. Jeg er bange for, at vi må give op. Det kan jeg ikke. Jo, men de kameraer eksisterer simpelthen ikke længere. Jeg er sikker på, at din far bliver lige så glad for et andet. Forstår du det ikke, mor? Det var helt specielt. Et andet mærke er bare ikke godt nok. Jamen Sally, vi har været rundt i hele byen. Jeg ved det, men der må være et sted. Sally, vi skal spise. Jeg har fundet det! En Lentomatic fuldstændig magen til fars. Hvor? På en online-aktion, der slutter om 6 minutter og 23 sekunder. Må jeg blive heroppe til den er slut? Please, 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 please. Jeg tager opvasken alene og bærer kager til Timmer. Okay, men du kommer ned lige så snart den auktion er færdig. Og byd nu ikke for højt, vel? Jeg blev overbudt. Var du ikke gået i seng? Jo, jamen det var jeg. Jeg vil bare lige se den en sidste gang. Nå, det har måske været en okay dag så. Helt sikkert. Jeg er vild med min kjole. Og nu hvor jeg ved, at de kameraer kan få, skal jeg nok bare blive ved med at tjekke online-aktionerne. Det skal nok lykkes for mig en dag. Og I morgen skal jeg møde Thomas Riis. Nej, det er fuldstændig tilfældigt, at min limo har samme farve som mine øjne. Tak, Thomas. Hey, held og lykke med din nye CD. Han er helt vidunderlig. Jamen, ved du hvad? Så er det jo heldigt, at han kommer herind lige om lidt. Er mit hår okay? Perfekt. Nogle bumser? Ingen. Har jeg mad i bøjlen? Overhovedet ikke. Hvad synes du så om interviewet, Laura? Fint. Thomas, lad mig præsentere dig for din date i aften. Frøken Sally Sand. Rart at møde dig, Molly. I lige måde, Thomas. Men jeg hedder altså Sand. Okay, venner, vi skal lige have et par billeder i kassen. Bliv stående lige der. Okay, Thomas, kig forelsket på pigen. Sådan her. Perfekto. Smil til Thomas, unge dame. Hey, jeg følte som over for lys. Undskyld, det var ikke med vilje. Gider jeg skynde jer lidt? Jeg fik helt vildt ondt i hovedet af det der. Okay, behold brillerne på. Og behøver hun at smile? Hendes spøjle skinner så meget, at det virker som et lynnedslag, mand.
Bare smil med lukket mund, okay? Det var det. Tak for nu. Hej, Tom. Jeg skrider nu. Mit hoved er ved at eksplodere. Han er bare lidt stresset lige nu. Det er okay. Frisøren og make-up-pigen kommer forbi i aften, inden Thomas henter dig i limoen. Det bliver da sjovt. Nu kommer jeg. Hvad siger du så? Jeg synes, du ser fantastisk ud, Sally. Jeg ved godt, Thomas ikke er den perfekte date eller sådan noget, men om ikke andet kommer jeg da til ballet, ikke? Det er da bedre, end at blive herhjemme helt alene. Ja, det er det vel, Sally. Vi er kommet for at gøre dig klar til ballet. Jamen, jeg er da klar. Altså, behøver jeg alt det her halløj på kjolen? Og den her frisyre og make-up'en? Ja, dine farver skal jo passe til Thomas' øjne. Hvem prøver jeg? Nej, jeg er bare statist. Tja, hvis det er sådan, du har det, Sally, så kan du jo altid aflyse det. Nej, jeg vil gennemføre det. Hallo? Sally? Hej Laura. Jeg står lige her og venter på Thomas. Ja, det er lige det. Hans folk har lige ringet til mig. Aha. Sally, jeg er frygtelig ked af det. Han har stadig en forfærdelig hovedpine, og han kan desværre ikke komme til skoleballet. Er det rigtigt? Hvor fedt! Jeg er virkelig utrolig ked af... Undskyld mig. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde, jeg har det helt fint med det. Mener du det? For du behøver ikke spille komedie. Nej, helt ærligt. Men det var rigtig sødt af dig, at du prøvede at hjælpe mig. Okay. Men så snakkes vi ved senere. Farvel. Yes! Hvad er der, lille skat? Thomas er lige aflyst. Ja, og det går der virkelig på, hva'? Mor, jeg har virkelig frygtet denne her aften. Bare tanken om at være sammen med den fyr i en enkelt time. For slet ikke at tale om en hel aften. Tro det eller lad være. At være alene herhjemme er helt klart at foretrække. Hvad hvis det er ham? Hvis han har ombestemt sig? Så hurtigt? Tror du ikke, Laura ville have ringet? Hun ved det måske ikke. Surprise! Far, hvad søren laver du her? For evigt er en stor begivenhed. Hvad synes du, skat? Det er ikke dit kamera. Jo, det er skam. Jeg har lige købt det. Jamen, hvad så med dit Linsomatic? Ja, jeg var helt vild med det. Jamen, hvorfor har du så købt sådan et der? Det er jo bare et kamera. Jeg skal jo ikke ligefrem giftes med det eller sådan noget. Hvor er din date for øvrigt henne? Det er en lang historie. Vil du ikke ind og have en cookie eller sådan noget? Så skal du få den. Chokoladecookies? Må ikke. De er meget lækre. Sally har prøvet en ny opskrift. En ny opskrift. En stor begivenhed. Far! Nej, det er fuldstændig tilfældigt, at min lemmer har samme farve som mine øjne. Ud af min verden. Hallo? Hvornår kommer du, var? Du går glip af alt det sjove. Jeg kommer ikke. Thomas har brændt mig af. Nej, det er da løgn. Jeg tror ikke på det. Jeg skal nok fortælle dig det hele i morgen. Kom herover og fortæl mig det nu. Nej, det kan jeg altså ikke. Alle folk tror jo, jeg møder op med Thomas Riis. Hvad så? Hvis jeg kan tage sådan en fjollet kjole på, kan du også godt komme alene. Boris vil aldrig lade mig glemme det her. Beklager, venner. Det er bare mig. Sally! Hej, Bertil. Det var sandelig på tide, Sally. Og dit store mod bliver belønnet til fulde. Hvordan? Prøv lige at se Nina. Hun ville garanteret ønske, hun var kommet alene. Hvordan kan du finde på at trække i den mundering? Det var et væddemål, okay? Det er den samme farve som Thomas' øjne.
Så det endte alligevel med at blive en sjov og mindeværdig aften. Lige til familiealbummet.